sammen. I dag vil jeg give et par små tips om Movistar. Og det er bare sådan nogle små tips, som nogle af jer allerede godt ved. Okay. For eksempel, et lille tip. Når I giver særlige hilsner til jeres venner, hvis I er VIP, det er kun til VIP, eller dem, der har købt penge og sådan noget. Hvis I gerne vil give en særlig hilsen, så tænker man måske lidt sådan, 15 diamanter for at give en anden en. Men nej, man modtager begge, som der står her. I modtager begge 3.000 fame. Det er mange fame. Bare så lige. Og 500. Der kan man godt lige købe et hår eller et eller andet. Rigtig smart. Så går man ind og vælger en ven. En online ven. Nu giver jeg så en til hende her. Zendaya. Og så kan man så vælge en ting, man vil give personen. Sådan for eksempel. Ja, sådan en der vil jeg lige gerne give. Så sender jeg den bare. Så mister jeg 15 diamanter, men jeg får så 500 starcoins og 3.000 fame. Så det var da meget godt. Tada! Ja. Okay. Det var så bare et lille råd. Se med nogle andre tidspunkter, og så får I flere rigtig, rigtig gode råd. Okay? I må have en super dejlig og fantastisk dag, og hygge jer. Vi ses. Ciao.